Ja. So. Weg mit da. I dag er det den 3. december, og ja, det er min... Jeg skal sgu lige begrave den her sne, og for at der ikke kommer bakterier og sådan noget, så har jeg puttet lidt bakterier. Sådan så, når jeg skal drikke, at der ikke kommer alt muligt snasken ned i, men ja, finder jeg sgu lige et dejligt sted til den, ikke? Jo. Vi kan få sengen. Lige nu holder jeg bare en tripoden. Næsten fuldt. Lidt hårdt. Hold den. Går nok, det går nok. Nu samler vi en hel masse sne. Mere is. Sæt op der. Og lukker den til. Og det skal lige være lidt kolde, jo. Jeg hader jo varme energidrik. Shit, det er koldt alligevel. Ja, undskyld, jeg filmer lidt røv, men... Det er sgu også røv. Okay. Puha, det er koldt. Lad os komme ind for at... få filmet. Shit. Lad os komme ind for at få åbnet noget julekalender. Ja. Lad os komme i gang med at få åbnet. Ja, lad os åbne. Låg nummer 3 herop. Lad os se. Noget nemmere at åbne den her gang. Fuck, det kan du gøre. Låg nummer 3, og i den låg nummer 3, der ser vi, det var jeg dårlig til her i går, med at ligesom vise, hvem er det lige hvad var der i lågen? Og det er det der i låg nummer 3, og så ikke noget at se den fra i går. Låg nummer 1, det er her. Nej, 2 hedder det, og låg nummer 1, det er her. Ja, next step, og ja, lige by the way, nu når vi har så kan man vinde, gevinster til penge, eller ikke til penge, men formentlig hvis jeg vinder det her, ikke? Så vil jeg nok ikke selv tage det, giv mig selv det, men ja, next to the other one, one of the others, og det er, den her chokolade julekalender. Det er den nummer. Den tredje i dag. Den er her. Den fandt jeg lige her. Der. Smuk den. Skal vi se, hvad der er i. Ui! Det er en snemand. Vil du smage? Ja, nok om. Altid at chokolade på den her. Det er bedste. Ja. Og jeg kunne faktisk godt overveje at købe en helt ny en og bare æde den. Æde den. Spræl den op og så æde. For det... Smager sgu så dejligt. Næste, det er julekalenderen fra Kvik. Som jeg faktisk fik her i går. Det var en advent. Skæve. Så, altså, igen, vinde. Prøv at tænke på det, ikke? Hvis man vandt 1 million, så har jeg fået sådan her til helt gratis, så vandt jeg 1 million. Prøv at tænke på det, ikke? Nå, vi skal finde nummer 2. 3. Der, I så den godt. Jeg vidste. Og jeg har lidt problemer med det der fokus der, fordi det er sådan noget, du selv kan justere på alt muligt, så det er ikke den bedste, det er heller ikke det bedste kamera. Jeg ved ikke, ja, sådan der. Og by the way, jeg har fået anskaffet mig en 5'er, wow. Jeg havde den også i går, men ja, I ved.
Jeg magter jo ikke lige til at finde de ting der, men okay. Det er den tredje dag, så lad os se, hvad der er i den. Ja. Nu drejer jeg lige hurtigt snart. Sådan der. Penge og sådan noget. Det, jeg ved ikke, men det har altid været det bedste til sådan noget. Fuck, det er sådan der. Nej, julekugle. Hvor er jeg? Jeg er ikke sikker. Jeg aner ikke, fuck det her for en lyd, jeg siger det der. Jeg ønsker, vi sporer lige og ryster lidt der. Vi kan ikke se det særligt godt her. Jeg har altid været den type, der ligesom skraber alt det. Altså, det er sådan, mange de skraber ikke det hele af. Det gør jeg. Det kan jeg godt lide. Men det er nok også bedst med en 2 kroner eller sådan noget. En kroner. Nej, 2 kroner. En 2 kroner. Jeg skulle lige sige en 2 kroner sidder med mig. En 2 kroner er nok det bedste. Og det er julekugle. Det er julekugle. Nej. Hvad er det for noget? Nu har jeg 2. Vi kan faktisk lige... Jeg havde noget at krydse af med her. For lidt siden. Jo, 2 sekunder. Good in this case. Bare lige for at wrap it up. Ja. Vi har 2. Vi har fået 2 af dem. Så lad os lige holde. Det betyder, at vi har 2 af dem, og så... Ja, hvad har vi mere egentlig? Vi er skrabet, og så er julelys, sidder det så. Og der er 100 kroner, hvis jeg får 5. Wow. Julelys. Den har en af. Så der er, vi mangler faktisk 2 af jule, men altså igen, den kan snyde os så meget. Og hvis jeg får nogle flere penge, som gør, eller ja, så kunne jeg faktisk godt overveje at gå ned og købe den her. Sådan en ny, bare skrab den. Så se, altså sådan over et flere. Altså skrab. Men det var nok alt for mig i den her sådan, omgang. Vi har fået åbnet en julekalender, lavet chokoladejulekalender, portionere. Og så julekalender, hvor jeg vil skrabe op til 1 million. Skrab til 1 million, for en femmer. Ja, og måske senere, eller på et andet tidspunkt, når den her video ligesom er uploadet. Jeg ved ikke før inden, jeg ved ikke lige helt, men det kunne godt være, at jeg gået ind på den pakler, jeg har lavet en, og jeg har faktisk en del pebernødder. Jeg har, hvad er den pebernødder? 1, 2, 3, 4. Hvad er det? Det er nogle af 20.000. Eller sådan noget deromkring pebernødder. Den vandt jeg i går alene. Så det er pænt nice, men ja. Den 3. december, vi fik en julekugle mere. Og jamen, stativ, det er ikke alt, hvad det er. Det er ikke, hvad det har været. Eller hvad fuck, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Nu til deres. Men ja, det var alt for den her sådan, omgang. Og en julekugle, yay! Nu er helt sløret, men i hvert fald, jeg håber I nåede videoen, næsten 10 minutters video. Og ja, næsten, ja okay på den her, men i hvert fald, vi ses. Er det godt? God jul!